det? Jo. Prøv lige at se, hvor går de op der. Der kan I se, hvorfor det hedder sort sol. Ja. Men det var godt valgt, Morten. Og kæft, der er mange der. Det med opfundet, det der. Diagrammer har forskellige for patent på det. Det er jo underkendt. Hvad sagde du? Diagram forsøgte at tage patent på sort sol navnet, men det blev jo underkendt, så han kører jo. Hans tur hedder sort safari, men altså sort sol, det kunne han ikke tage patent på det. Så måske er det altså. Ja, den kommer nu til de andre der. Nu letter de igen her. Prøv nu at se derude. Det er flot derude. Hold da kæft. Prøv lige at se den flot derude. Så letter de hele på bølgen. Så er der flere. Der var en rovfugl. Ja, det er faktisk buhøen. Det kan I godt være tilfreds med. Det er vi også. Ja. Hold da op. Det er rart at vide, hvornår vi skal være tilfredse. Det kan I godt være tilfredse med. Tak. Ja, det er fandme fedt. Det er jo sindssygt fedt. Nej, det gør de sgu ikke, for de ser det på nettet. Og vi så, hvor mange der kom dernede fra. Ja, det er det vildt. Jeg siger, at jeg har mange. Skal hjem og tælle dem? Ja, lige nu er det jo et lille fløj, og så er vi kigget på næste gang. Nu er nu letter de igen. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Se her. Ja. Prøv lige at se lige. Ja. Jeg har taget. Det kunne nærmest have været rekordløn per